Når du filmer? Ja, den er ikke engang. Den er ikke engang. Hej. Ja, det var 3, 1, 2, 1. Okay, klar. 3, 2, 1. Hej og velkommen til Nis eller Pis. Det er sindssygt dejligt at være tilbage. Vi har ikke lige været aktive her i de sidste par dage, måneders tid. Men til gengæld så har vi fået en rigtig fed gæst med i dag. Det er selveste, vil du sige dit navn? Emma Krog. Emma Krog in the studio! Nej, Emma Krog Christensen. Emma K. Christensen. Ja. Og ja. Hvem er du? Hvem er jeg? Hvem er du? Jamen, jeg er... Hvem er jeg? Ja, jeg hedder Emma. Jeg kommer fra Kolding. Jeg er 18 år og går på Ore Højskole. Og de to skønne mennesker. Ja, jeg er... Så ved jeg ikke, hvad jeg er. Jeg prøver at nyde mit liv så meget, som jeg nu kan. Ja. Ja. Jeg ved ikke. Nej, er der en bestemt grund til, at du valgte at starte på Ore Højskole? Ja, som sagt, prøve at nyde mit liv. Få nogle minder. Leve lidt. Jeg har aldrig rigtig været glad for den der folkeskole. Så valgte jeg at tage på Ore. For at prøve noget nyt. Komme lidt ud af min comfort zone. Som jeg... Det er du i hvert fald. Det er jeg. Ja. Det er jeg kommet meget ud af min comfort zone her. Så det er også en af grundene til at vælge. Det var virkelig for at udfordre mig selv og lære mig selv bedre at kende. Og Ja. Hvad her på Ore? Altså, hvilke linjer har du? Nu har mig og Nisse i hvert fald sagt, at vi har ski, eller det har vi jo så ikke længere, men hvad har du haft og har? Jeg har haft musik som linjefag, lige siden vi startede i januar. Jeg er så heldig at have det sammen med Ella nu. Ja, jeg har altid elsket musik, og nyder virkelig at spille musik. Og ja, vil virkelig gerne lave musik selv. Så det er også en af grundene til at valgte Ore, fordi det var en musikhøjskole, eller det havde musik som linjefag, så jeg har musik og nyder det. Og synger du, eller spiller du, eller? Jeg elsker at rappe. Det har jeg egentlig altid gjort. Det har bare aldrig lige været sådan i mine tanker, at det er sådan, okay, det er det, jeg skal følge. Så jeg har aldrig sådan tænkt, det var en mulighed at skulle rappe. Men så lige pludselig en dag i musik, så står jeg og rapper et eller andet, og så Steffen, min musiklærer, han siger, det er bare det, du skal. Og så er det ligesom blevet mit primære, det er at rap. Man kan også virkelig godt lide at spille bass og guitar og trommer og ja. Lidt all around. All around. Ja. Fuck, det er fedt. Men primært rap i hvert fald. Primært rap. Ja. Og hvad for noget rap er det, som nu har du godt lide rapper her? Jeg er kæmpe fucking Tessa-fan. Jeg har hørt Tessa... Jeg var faktisk til en grøn koncert i 2022, og vidste faktisk ikke helt, hvem Tessa var. Men så efter at have været igennem nogle svære perioder, så har jeg virkelig brugt Tessas musik til at komme igennem, når der har været noget, der har været hårdt. Når jeg har haft det svært, så har jeg virkelig bare hørt rapmusik, og ja, det har så været til det. Ja. Og hvad har det ligesom blivet til her nu? Hvad er det, der er sket her for nylig, som der er så pisse fedt? Jamen, vi har jo haft koncert her for ikke så længe siden. Mig og Ella. Fucking sejt. Vi havde koncert i Blackbox her på Ore, hvor vi skulle spille koncert første gang med det nye hold. Og jeg skulle op på rap sammen med Lasse, som også er pissedygtig til at rap. Så ja, det er det, der er lidt vildt. Det er sådan lidt, man ser folk give koncerter, kunstnere, og så lige pludselig står man selv og giver en koncert foran, ja, hvor mange var vi? 60 mennesker. Og det var... Det har også lige været familiedag. Jo, så havde vi også koncert. Var vi der? Der var vi 300. Det var nervepirrende. Ja. Men det er det der sus i min mave, jeg får, når jeg er oppe og optræder. Det er det, jeg jagter. Det er det der sus. Fedt. Ja. Og hvordan synes du egentlig selv, det gik, da det var, at du skulle være på form? På familiedag? Begge dage? Begge dage? Jamen jeg synes, jeg har snakket meget med Steffen om det, musiklærer, at
det er meget sådan en knap, jeg tænder for, når jeg går op og rapper. Altså, fordi det er virkelig, det er som om, jeg smider fuldstændig alle mine hæmninger, og alle mine normer, og alle mine bekymringer om alt det der med, hvad fuck tænker andre, og ej, er jeg nu for meget, eller er jeg for lidt, eller synes folk, det er totalt, synes folk, at jeg er for meget. Men så snart jeg går op og rapper om musikken spiller, så er jeg der bare. Og så er det bare, fucking fedt. Det var fucking nice. Ja. Altså. Det er fucking fedt. Mm. Ja. Det er fucking fedt. Det er fucking fedt. Nå, Det er du det. er Altså, der er ikke så meget at fucking sige. god. Det er Altså, fucking du fedt. er fucking god. Tak. Det er fucking fedt. Også bare fedt at have linje med dig, fordi du var Ja, i lige måde, eller fucking fedt. fuck, vi hygger. Det er det ordhøjskole. Det er fucking hyggeligt. Det er så hyggeligt at have et linjefag i musik, fordi det er bare så fucking chill. Du behøver sikkert skulle kunne noget. Ja, og så trygt. Det er så trygt. Ja, Det er mega fedt. det Ja. er jo fedt. Ja, det er det virkelig. Men Emma, vi har taget dig med i dag, fordi at, nu har vi jo snakket lidt om højskole, men vi har taget dig med i dag, fordi at vi skal snakke lidt om angst. Mm. Fordi det er noget, du går og døjer med, eller hvordan vil du fortælle lidt om det? Jamen altså, jeg har egentlig, jeg fik angst, da mine forældre blev skilt, da jeg tror jeg var 7. Og det var meget sådan med, det var svært for mig at skulle være, altså skifte mellem at være hos min mor og far. Så det var meget sådan, hold kæft, jeg savnede min mor hele tiden. Kunne faktisk ikke rigtig være nogen steder, hvor min mor, altså jeg kunne kun være hos min mor. Og det har været sådan lidt on and off. Jeg kan ikke rigtig, det er meget sådan, jeg husker det meget sådan i perioder af mit liv, hvor jeg har haft angst. Og det har primært været, hvor jeg bare ikke har kunne overskue ting, og jeg har ikke kunne finde ud af at være social, og jeg har ikke kunne finde ud af at bare tage en dag ad gangen. Altså, det er jo selvfølgelig svært, lille mig kan have svært ved at tage en dag ad gangen. Men det der har sådan, den måde jeg har håndteret det på, da jeg blev lidt ældre jeg husker altså hele 9. klasse, der var jeg ikke i skole, fordi at jeg havde så meget angst, og på det tidspunkt havde jeg også rigtig meget angst for opkast, som også gjorde, at jeg ikke spiste noget, jeg blev rigtig, rigtig tynd, så det gjorde bare, at jeg har misset ud på mange ting. Jeg har ikke været til fester, og jeg har ikke været med til drukleje, eller jeg har ikke engang drikket, altså jeg drikker ikke særlig meget, på grund af, at jeg har været, altså jeg vil næsten sige, lukket inde på mit værelse i så længe. Og det har også bare gjort nu, at nu har jeg endelig fundet mod til at tage på højskole. Nu har jeg det sådan, der er fucking ikke en dag i morgen, som gør, at når vi går op og spiller musik, at jeg fucking har brug for, at jeg klarer det, og at jeg beviser over for mig selv, at det kan jeg godt. Selvom når jeg har været på siddet derhjemme og ikke føler, at jeg kunne en skid. Så ligesom at bevise over for mig selv, at angsten, det er ikke mig. Altså, jeg er så meget mere, end det, der har fyldt så meget af mit liv. Og den måde, jeg håndterer det i dag, altså, jeg har ikke særlig mange angstanfald, som jeg havde, da jeg var yngre. Der havde jeg angstanfald hver nat. Jeg kunne ikke rigtig være nogen steder overhovedet, fordi at jeg ikke havde fundet ro i mig selv. Så jeg var også virkelig nervøs, da jeg skulle starte her, for sådan, hvad nu hvis jeg får kvalme, når jeg skal spise, og jeg havde rigtig meget kvalme. Jeg havde virkelig kvalme, uanset hvor jeg gik hen, der i 8. og 9. klasse også, da jeg havde været ude og arbejde efterfølgende. Så det var meget sådan, mange de der angstbekymringer, der kom op i mig igen, da jeg skulle starte her. Ja. Og hvordan håndterede du det? Da vi startede der 4. januar, hvad gik der igennem dit hoved, og hvordan? Jamen, jeg tænkte, fuck, nu skal jeg ind iblandt så mange mennesker, og jeg tænkte, der går en uge, så vil jeg gerne hjem. Og var egentlig også meget bange for, at når jeg så kom hjem, om jeg også overhovedet ville tage tilbage igen. Men efter en uge, der tog jeg hjem, og kom så tilbage igen med ny energi, og det var som om, der var et eller andet, der var anderledes inde i mig.
når jeg skulle sove, jeg var bange for, at jeg ville få angstanfald, når jeg skulle til at lægge mig til at sove. Og med en roomie, som jeg ikke rigtig kendte. Nu har jeg så været rigtig heldig med min roomie. Og vi snakker virkelig godt sammen. Men sådan, jeg havde bare fået noget, jeg havde en helt anden ro inde i mig selv. Og jeg tror virkelig også, det har været meget i forhold til tiden. Altså tiden har hjulpet mig meget. Jeg er blevet ældre, og jeg er blevet klogere på mig selv. Og jeg har også været til rigtig mange forskellige psykologer igennem mit liv, som har givet mig alle mulige redskaber til, når jeg fik det svært, og når jeg fik svært ved at trække vejret, eller når jeg kunne mærke, at der var et angstanfald på vej, så var det helt okay, fordi at jeg vidste, okay, jeg dør ikke af det her, som jeg var så bange for, da jeg var mindre, at ja, jeg har klaret det på en helt anden måde, end hvad jeg havde regnet med. Ja, det har jeg virkelig. Vil du sige, at der ligesom er nogen, der sådan på en måde har hjulpet dig i gang med at komme af med den her angst, eller har det meget været dig selv, eller er jeg blevet ældre, eller musikken, eller hvad det skyld? Altså det har været mange ting, der har spillet ind, synes jeg. Fordi jeg tror ikke nogensinde, jeg slipper af med min angst. Jeg har en bekymrende hjerne. Altså jeg er virkelig en overtænker, og det tror jeg først forsvinder den dag, jeg ligesom har øvet mig i at lade være med at overtænke. Men altså jo, mine forældre har været der rigtig meget for mig, og min mor har altid været sådan, når jeg ikke har givet at snakke mere om, hvordan jeg fucking har det, så har hun altid været sådan, det er ligeglad med, du skal snakke om det, fordi sådan, det hjælper virkelig at snakke om ting. Altså, det er bare, det har hjulpet mig meget at snakke. Jeg har snakket med sindssygt mange psykologer, og har også været igennem noget Cool Kids forløb, hvor jeg i dag sidder og tænker, det skulle jeg måske ikke have været en del af, for jeg var så lille, fik ikke rigtig meget gavn af det. Man kan godt se nu, at når jeg husker tilbage på det, jeg fik med derfra, at det giver mening for mig nu. Men jo, mine forældre har hjulpet mig. Musikken har hjulpet mig. Ja. Tiden har hjulpet mig meget. Ja. Fedt. Ja. Hvad med sådan her på højskolen? Har du haft sådan, du siger sådan, angstanfald her på højskolen? Du måske har gjort i smug eller et eller andet? Jeg har faktisk ikke haft nogen angstanfald her på skolen. Der har været nogle gange jeg kan huske i starten, hvor jeg har fået ikke rigtig har haft svært ved at spise, på grund af at jeg var bange for at kaste op. Ja. Og så er jeg bare gået fra aftensmad, og så har det hjulpet mig at være alene. Ja. Så hele den der angst, det bygger egentlig bare op i, at du er bange for at kaste op? Er det? Ja, altså angsten, ja, det er det nok. Jeg vil sige, at angsten for opkast, den er stor. Ja. Men det er slet ikke sådan, at den fylder i min hverdag mere, som den gjorde førhen. Den fyldte jo hver gang, jeg skulle spise. Hvor nu, altså jeg har en god appetit, og det er ikke fordi, at det sådan præger mig på den måde mere. Men sådan, jeg kan godt, og det er også en del, derfor jeg ikke drikker alkohol. Altså, fordi der begynder det sådan, tanken om at drikke mig så fuld, at jeg brækker mig så meget. Altså, den kan jeg næsten ikke holde ud. Så det er også derfor, jeg holder mig fra alkohol. Men også meget, fordi jeg ikke rigtig har behovet for det. Ja. Jeg har ikke, Men jo, angsten, den er helt klart der. Ved er det fordi, du har haft dårlige oplevelser med opkast, da du var yngre? Nej, jeg har ikke. Jeg vil ikke sige, at jeg havde en oplevelse, hvor jeg kastede op. Kan jeg huske. Jeg har ikke kastet op i over 10 år. Det er altså fucked at gå og være så bange for noget, som aldrig sker. Men det er jo nok fordi, det har sat sig så hårdt i mig. Men jeg tror, det er kommet af, at jeg skulle sluge en pille på et tidspunkt. Ja. Så kastede jeg op, og så er jeg simpelthen bare blevet så bange for det lige siden. Og jeg lærte faktisk først at sluge piller, inden jeg startede her. Fordi at jeg har aldrig ville røre en pille siden. Nej. Så det tror jeg helt, det kunne godt være, at det har noget med det at gøre. Ja, faktisk. Ja, det var sgu for et år siden også, så der er ikke noget der. Ja. Jeg tror også, jeg gjorde det ret sent. Ja. Så. Begyndte at sluge piller? Ja. Det har altid været fucking svært, synes jeg. Så jeg er mega taknemmelig for, at jeg er fucking glad for, at jeg lærte at sluge dem, fordi kæft, hvor har jeg haft hovedpine mange gange, hvor jeg bare skulle vente på, at det gik væk. Ja. Og hvordan sådan, når du siger, du får angst, altså bare,
Begynder at hyperventilere, eller sådan besvimer du, eller hvordan Altså, får du det her? altså min panikanfald har været meget altså hvor jeg hyperventilerer. Ja. Og så har jeg jo haft sindssygt meget kvalme. Også været der. Det har også været grund til, at jeg har haft svært ved at bevæge mig ud blandt folk, fordi jeg har så meget kvalme. Har hele tiden tænkt en situation frem, sådan, hvis jeg nu skulle i brusen. Altså jeg kunne næsten ikke gå i brusen på et tidspunkt. Fordi jeg havde så meget kvalme, og jeg var bange for at møde folk, fordi at jeg skammede mig virkelig over at have angst. Altså jeg kunne næsten ikke gå ud i folkeskole. Dem fra min klasse, som ikke havde set mig særlig meget, at de skulle se mig i øjnene, fordi at jeg havde angst. Det kunne jeg ville ikke se dem i øjnene, fordi at jeg følte mig så lille på en eller anden måde. Så jeg gad virkelig ikke møde nogen. Så det var meget sådan hyperventilere eller kvalmen, som gjorde, som holdt mig væk fra situationer. Så jeg havde hele tiden tænkt, okay, hvis jeg møder dem her, hvad skal jeg sige, hvad skal jeg gøre, hvor skal jeg stå? Det er jo pisse mange ting, som der ikke var nødvendigt for mig at tænke på, inden jeg møder dem. Fordi, altså, situationen, altså det sker jo, tingene sker, som det sker. Ja. Altså, tiden går jo, jeg var sådan meget bange for akavede situationer. Men ja, det må jeg også bare lære at være i, og tænker meget nu. Sådan, altså, der sker det, der sker. Jeg tager dagen, som den kommer, i stedet for hele tiden skulle prøve at have kontrol over dagen. Det var fucking godt. Ja, det har også givet mig så meget ro, at jeg ikke har brug for at tænke, altså det der med at vågne op om morgenen og tænke, fuck, hvad skal jeg i dag? Ja. Fuck, jeg ved, jeg skal op og spille musik. Sådan havde det meget i starten. Jeg ved, jeg skal op og synge. Det fyldte meget, men jeg er blevet mega god til at bare tage dagen, som den kommer. Og, ja, det giver mig mega meget ro. Men jeg har ikke panikanfald mere, hvor det primært var at hyperventilere. Det har jeg ikke. Du er en mega social person, synes jeg. Ja. Altså nu har du gået 9. klasse, ikke har været så social. Hvordan er du lige pludselig blevet så social igen? Har du haft social angst? Eller sådan? Jamen det ved jeg på det tidspunkt, jeg tror, det var social angst. Fordi jeg var virkelig også meget dårlig til store samlinger. Ja. Så jeg var også mega overvældende at skulle ind på ord og være sammen med 80 mennesker hver dag. Og jeg ved ikke hvornår, det er jo, jeg er bare blevet mere og mere klar til at springe ud i det, tror jeg. Jeg har været ude at arbejde, da jeg afsluttede 9. Der var jeg ude at arbejde fra, jeg har arbejdet i Superhusen, jeg har arbejdet nede nede i byen. Og der har jeg udviklet mig sindssygt meget, fordi jeg har været blandt folk. Hvilket også har gjort, at jeg har været klar til at starte på ord. Ja. Så jeg tror virkelig, det er det, der har gjort, at det har ændret sig så meget, det er, at jeg har udfordret det. Altså når jeg har haft det sådan, fuck, jeg gider ikke ned blandt så mange mennesker i dag, jeg kan næsten ikke overskue det, så har jeg gjort det alligevel, fordi ellers så kommer jeg ikke videre. Altså det har virkelig været mit drive, det der med, hvis jeg ikke ændrer på mit liv nu, der er ikke andre, der kommer og gør det. Altså jeg er virkelig, det er virkelig mig selv, jeg bebrejder, hvis jeg ikke kommer i gang. Nogle gange er jeg lidt for hård mod mig selv. Men jeg er meget god til det der med at presse mig i situationer, hvis der er noget, der er svært for mig. Så virkelig bare gøre det alligevel, fordi jeg gider virkelig ikke. Jeg har stået tilbage med sådan en følelse så mange gange, hvor jeg har valgt ting fra, fordi det har været for svært. Så har jeg stået tilbage med en følelse af, at okay, men hvornår begynder jeg så at ændre på det? Altså hvornår begynder jeg så at sige, okay, næste gang, der tager jeg fandme ud af brusen, selvom det er fucking svært. Eller næste gang, der går jeg ind med oprejst panden og lad være med at kigge ned i jorden, fordi jeg ikke gider at have øjenkontakt med folk. Altså ret ryggen og sige, her kommer jeg, og jeg er fucking ligeglad med, hvad alle vil sige om mig. Ja. Det er virkelig det, jeg prøver at, altså det prøver jeg hele tiden med mig selv om hver dag. Er det bare at stå foran spejlet, eller er det bare... Det er, ja, det kan være at sige gode ting til dig selv. Virkelig bare prøve at i hvert fald for mig selv, lade være med at overtænke dagen igen. Og virkelig være tro mod mig selv. De dage, hvor jeg føler mig nede, giv mig selv lov til at have det sådan. Giv mig selv, altså det der med at give mig selv lov til at sige, okay, i dag har jeg en fucking lortedag. Men virkelig at rejse mig, når det er, jeg har det svært. Det giver mig meget. Og
vågne op og have en dårlig start på dagen, men har selv sørget for, at jeg ligger mig i seng igen, og okay, det har faktisk været en okay dag. Fordi jeg har fået mig selv op fra det hul, jeg nu har siddet i fra starten af. Så det var, hvad man siger, så vidt jeg forstår det, altså du har en idé om, at du gerne vil ligesom, tage nogle små skridt ad gangen, i hvert fald nogle gange med. Nu tager jeg brug, som du siger det. Nu kigger jeg på folk, nu retter jeg over ryggen i hvert fald. Ja. Så hvordan har det så været, hvad man siger, når du så har gået på scenen? Det føler jeg jo personligt er Ja. et kæmpe stort skridt i hvert fald. Ja. Altså hvis man skal præsentere eller andet. Ja. Du ved godt, du siger, at du har den der knap, du bare ligesom trykker på, og så skifter det. Jo. Men første gang, du skulle op og præsentere, altså havde du også en knap, du bare ligesom kunne trykke på, eller var der noget bestemt, du gjorde der? Altså til den første koncert, mener du? Ja. Ja, den første koncert, jeg skulle op og være på skolen, der var jeg var meget bange for, hvordan jeg ville have det inden, fordi at der var jeg nemlig også bange for det der med, fuck, får jeg nu så meget kvalme, jeg ikke engang kan snakke. For det har jeg prøvet før, hvor jeg skulle op og synge tilbage i folkeskolen, hvor der var nogle koncerter, jeg havde været med til. Men jeg var meget bange for, at jeg ville få kvalme. Men igen, der tror jeg virkelig også bare, at jeg er vokset. For jeg havde ikke kvalme, da jeg skulle op og spille. Jeg var fucking sat på, at jeg skulle ind og bare tage den scene. Og jeg havde glædet mig fucking meget. Så der var jeg faktisk ikke, jeg tænkte ikke så meget over, at folk skulle se mig. Jeg havde faktisk sådan, der var faktisk ikke så mange til den koncert, fordi folk var, halvdelen af skolen var på ski. Ja, vi har jo ikke set det. Vi så jo ikke. Ja, vi så ikke deres første koncert. Nej. Ja, det tænker jeg også ikke engang over, for jeg tænkte, første koncert som her for nylig, det var det overhovedet ikke. Nej, det var lang tid siden. Ja, det var det. Der så I den faktisk ikke. Nej. Og der havde jeg det sådan, der gik ind, altså caféen, hvor det var, vi spillede, den var faktisk ret tom. Så havde jeg sådan, fuck, jeg har virkelig lyst til at spille foran et tomt lokale. Men det var okay, folk var virkelig gode til at hippe, og altså, folk hypede det så meget, og det var pisse fedt. Så det gjorde virkelig, at jeg var mere rolig. Men ja, så snart musikken spillede, så var jeg der. Altså, ja, folk sagde til mig bagefter, fuck, hvor du ownede det. Og det tænkte jeg meget over bagefter. Ja, det handler jo egentlig bare om at own sit lort. Altså virkelig bare fucking own det, og own sig selv. Så kan man jo egentlig komme ret fucking langt. Ja. Og nu har du fået en ny Instagram-profil. Ja. Det var Crow. Go follow. Ja. Det var Crow. Det var Crow, link i beskrivelsen. Jo, jeg har kaldt den på Crow_okay. Skud ud til Tessa. Ja, så det har jeg valgt at starte. For jeg tænkte, why not? Why not? Ja. Why the fuck not? Prøv at se, hvor det går hen. Ja. Jeg gad virkelig godt lave mit eget musik. Altså, fuck, det gad jeg godt. Og jeg elsker virkelig at stå på scenen. Er du gået i gang med at lave noget af det her musik, eller sangskrive? Ja. Mig og Lasse skal faktisk lave noget i morgen. Fedt. Ja. Solarflex. Solarflex. Solarflex, ja. Han er så dygtig. Ja, virkelig. Så det er også, altså der er jeg virkelig, jeg kan have nok så meget selvtillid og selvværd, når jeg går op og rapper Tessa. Også som det er en dårlig dag. Ja. Men så snart jeg skal lave noget selv, så kommer jeg på prøve, fordi så skal jeg jo lave noget sådan, det er jo mig, der laver det, og kan folk lide det, og så begynder alle de der tanker, jeg har, som alle har, kan de andre lide det. Altså, bliver det her fedt? Bliver det her en fucking banger? Er der overhovedet, der gider at lytte til det her? Ja. Altså, men der arbejder jeg virkelig også med, at jeg bare skal lave det musik, jeg synes er fedt. Ja, helt klart, du skal da finde din egen stil, og så må folk lytte med, hvis de kan lide det. Ja. Og jeg er stadigvæk ved at finde min stil. Jeg er stadig ved at knække den der kode til at skrive. Jeg har meget svært ved at skrive det, som om der er sådan lidt en klods foran mig. Jeg ikke helt har brugt koden til det. Så altså, tænker du over dine nye tekster, hvis man skal sige den måde hele tiden? Eller kommer det til dig? Eller? Jeg tænker meget, der er nogle gange, det kommer til mig, så får jeg en idé, og så skriver jeg det ned. Men for mig, jeg har meget svært ved at sådan, altså, gøre det bevidst. Altså sådan, hvis jeg siger til mig selv, okay, nu sætter du ned, så skriver. Altså, så skal jeg bare skrive, så kommer der ikke noget. Det er meget sådan, nogle gange kommer det bare, og så sørger jeg for at få det skrevet ned.
Og jeg er også meget sådan, hvad fanden skal jeg egentlig rappe om? Altså, hvad skal det handle om? Ja, vil du være ligesom Tessa, der Altså, synger om mænd og... nej, fordi min historie har ikke været det samme som Tessas. Jeg vil mega gerne komme ud med hvordan min historie har været, og altså skrive om, hvor fucking hårdt det kan være at sidde derhjemme, velvidende om, at alle er ude og fest og hygge sig, men sikkert også går og bøvler med et eller andet. Ja. Altså det der med, at man er fucking ikke alene. Og det vil jeg fucking gerne skrive om. Men jeg synes, det er svært at kombinere en sårbar tekst med rap, som normalt er sådan noget hårdt, jeg er sej. Det har jeg svært ved, men det vil jeg virkelig gerne lave. Ja. Altså sådan, hvordan har du det så her på højskolen, og vi fester jo og drikker og sådan. Føler du stadig, du kan følge med og være med, og føler du dig presset til at tage en ølbong, eller... Jeg har aldrig nogensinde følt mig presset til at tage en ølbong. Jeg synes, det har været svært, når folk har sagt, du skal ud og drikke en bajer og sodavand. Altså så har jeg fået det sådan, hold nu kæft. Altså jeg ved godt, hvis jeg har lyst til at tage en sodavand, så er det det, jeg gør. Ja. Altså det er ikke fordi, at jeg føler, at der ikke er plads til mig. Fordi det ved jeg, at der er. Ja. Så, men det har jo været, fordi folk har jo haft lyst til, har brug for at give mig det frirum til at sige, det er okay, hvis jeg ikke gider at drikke, men det har jeg det så fint med. Altså jeg føler mig overhovedet ikke presset til at drikke overhovedet. Nej. Jeg kan godt have det sådan lidt svært, når der er drukleje. Fordi så har jeg ikke lyst til at være med, fordi jeg gider ikke at drikke, og jeg har heller ikke specielt meget lyst til at bunde. Fordi det fremprovokerer også den der angst for opkast. Ja. Så der kan jeg godt synes, det er nederen, når vi er drukleje, fordi jeg gider ikke at være med. Men jeg har altid hygget mig med at stå og kigge på, så det er for dem griner. Se folk bare blive mere dummere og dummere. Vi bliver bare dummere og dummere i en aften. Det ser mere Du skal ikke kigge på mig. Kig på Grå. Jamen, jeg er jo ædru. Ja, det er jo ikke hyggelig af det. Ja. Ej, det har jeg det ikke svært med. Jeg har haft det så godt til alle fester. Ja, jeg kan også godt lide, at vi har en mor, eller hvad man kalder det, sådan en. Ej, men jeg holder mig også ædru nogle gange. Det har jeg altså gjort i byen. Ja. Det har vi gjort sammen. Det gjorde vi sammen. Ja. Det kan jo godt lade sig gøre. Men det havde været en god oplevelse med det. Jo, og man kan sagtens hygge sig. Sagtens. Så virkelig bare... Jeg forstår godt dem, der gerne vil drikke, fordi man får det da sjovere. Altså har du været fuld før? Har du prøvet at være... Jeg har aldrig prøvet at være fuld. Nej. Never. Har du været sådan på 2 glas vin, 3 glas vin fuld? Jeg er helt i vin. Nej, okay, så bare sådan... Har du fået nogle... Jeg tror, min højeste, det er 4 genstande. Ja, en hel aften. En hel aften, og jeg kunne faktisk ikke mærke det. Nej. Jeg tror, jeg husker, at jeg blev bare sådan lidt sådan meget træt. Ja. Men det tror jeg, at det måske var det stadie, man lige skulle over. Jeg tror, at hvis jeg havde drukket lidt mere, så havde jeg måske, så havde det måske vendt. Ja. Er det noget, du kunne finde på at gøre i trygge rammer? Jeg siger, vi skal gøre det, når vi er færdige her. Nej. Altså, jeg kunne finde på at drikke mig fuld. Altså sådan i trygge rammer, bare med de tætte venner. Jeg kunne sagtens, jeg vil ikke have noget imod at drikke mig fuld her. Fordi at jeg ved, at jeg har jer omkring mig. Men selvfølgelig. Men min lyst er der simpelthen bare ikke. Nej, så skal du da selvfølgelig ikke gøre det. Ja, altså jeg har slet ikke behov for at drikke det. Det er ikke engang, jeg kan faktisk ikke særlig godt lide det. Altså smagen af alkohol? Smagen, altså den der bitre smag. Ja. Man kan sagtens blande et eller andet op der. Det kan jeg godt lide. Nej, det er bare sådan... Du må gøre en blanding. Men det er ikke sikkert, at jeg kan lide det pis, du blander. Ja, det er også helt fair. Ja. Altså virkelig. Jamen det har jeg ikke. Det har jeg aldrig haft jeg har aldrig følt mig presset til at drikke. Er det også lidt måske bange for at miste en kontrol over sig selv? Ja. Fordi når du bliver lidt fuld, så det ved jeg ikke, jeg slår vel hjernen fra nogle gange, føler jeg. 100%. Jo, det handler også om det. Det med at miste kontrollen og ikke rigtig at vide, hvornår, okay fuck, kaster jeg nu op? Altså, ja. Det handler meget om det. Det gør det. Ja. Hvis jeg må spørge, må jeg lige vende tilbage til det med angst. Sådan, altså, du siger, du har været til mange forskellige psykologer igennem tiden. Altså, er der noget specifikt, de har sagt, som der har hjulpet dig, eller har det bare været sådan noget gentagende øvelser, eller gentagende, kan man sige, samtaler, der bare ligesom har hjulpet dig med at forstå
din angst, hvis man kan sige det på den måde? Altså, jeg har virkelig... jeg har virkelig siddet mange gange hos en psykolog og tænkt, hold din kæft. Altså virkelig haft det sådan, du aner ikke en skid om mig. Og det du siger lige nu, det kommer jeg ikke til at gavne mig alligevel. Og det har nok også været fordi, at jeg, da jeg har været lille, ikke rigtig har været, måske i min hjerne, eller i mig selv, har været klar til at få den hjælp. Fordi det har været for svært for mig at tage imod den. Men ja, det har virkelig været det her med vejrtrækningsøvelser, og bare virkelig nå ind til kernen af, hvad tingene handler om, når jeg har haft det svært. Og ja, når det har været svært i forhold til mine forældre, og alt med, at de skulle skilles, snakket om, hvad det var, at der var svært ved at være væk fra min mor. Så ja, det der har hjulpet, det har helt klart været bare snakke om det. Være ærlig over for mig selv. Altså hvis jeg lyver over for mig, altså hvis jeg ikke fortæller min psykolog, hvad det virkelig handler om, så er det jo så er det mig, det går ud over. Ja, helt klart. Spild af tid og penge. Ja. Har du sådan en psykolog nu, som du snakker med, mens du er her? Nej. Det har jeg faktisk. Jeg har faktisk været til en psykologsamtale, imens jeg har været her. Ja. Jeg bookede en tid, for jeg havde brug for at snakke med nogen, som ikke var min mor. Ja. Og det hjalp mig sådan lidt ligesom back on track. Altså fandt ligesom, havde lige brug for et selvtillidsboost og en reminder om, hvor meget jeg kan, og ja, hvad jeg vil med mit liv. Så det har jeg været til, mens jeg var her. Men jeg er ikke sådan fast hos en lige nu. Nej. Men jeg kunne sagtens overveje det, når jeg kommer hjem, fordi at jeg forbandt, altså da jeg var lille, der synes jeg meget, det var mega skamfuldt at gå til psykolog. Altså der var mange gange, hvor jeg sagde, at jeg skal til læge, når jeg så skulle til psykolog. Fordi jeg synes ikke, det ragede ikke folk, hvordan jeg havde det. Men nu hvor jeg er blevet ældre, så er der virkelig ikke noget galt i at gå til psykolog. Det er ligesom at snakke med sine forældre, man har brug for at få luft nogle gange. Brug for at få alle ens tanker ud. Og så brug for en anden syn på det. Så det kunne jeg sagtens overveje. At tage til psykolog, når jeg er færdig her. Ja. Hvad med nu her? Vi er desværre snart færdige på skole, ikke? Ja. Men hvad gør vi så? Hvad gør du så? Jamen, det har jeg tænkt meget over. Jeg starter på en HF. Mega glad for, at jeg kom ind på HF. Ja. Jeg glæder mig. Jeg er virkelig... Da jeg startede her, der havde jeg det virkelig sådan med skole. Skulle jeg finde mig aldrig igen. Men nu er jeg virkelig blevet klar til det, og jeg glæder mig helt vildt. Har aldrig nogensinde troet, at jeg skulle få hue på. Men det gør jeg jo så. Forhåbentlig. Nice. Ja. Så jeg skal på HF, og så arbejder jeg på at få skrevet nogle sange, så jeg kan sende ind til noget, der hedder She Can Play. Og forhåbentlig kommer jeg ind på det, fordi jeg kan næsten ikke holde tanken ud ikke at lave noget med musik. Nej. Altså, den dræber mig virkelig, hvis jeg ikke skal lave musik. Ja, for jeg ved, du har kigget på sådan en lille firkant. Hvad det hedder? Firkant? Ja, hvad var den hed? Nå, en Akai? Ja, jeg var på en Akai. Jeg tror, det hedder Akai. Sådan en klaver. Lille klaver med sådan nogle tabs på, man kan lave nogle fede beats. Som jeg er blevet helt opslugt i. Jeg skal ned og have fingrene i sådan et satan. Ja, så jeg arbejder også på at få købt en masse ting. Blandt andet det der Akai og en mikrofon. Og til at kunne lave et studie derhjemme. Og gå i dybden med noget producering. Jeg synes faktisk virkelig gerne blive bedre til at lære at producere, så bare kan lave noget derhjemme. Det er sådan en lille slags terapi på en eller anden måde. Ja. Hvad har dine forældre egentlig sagt til dig, det her med, at du begynder at rappe, og også det med, at du måske starte videre på det senere her? Jamen, mine forældre, de ser mig jo bare som lille Emma, som har været så bange for alt. Så de synes jo, det er mega skønt, at jeg er begyndt at... Ja, lige præcis. Blomstre. Blive lidt mere ligeglad. Og så alligevel ikke. Altså sådan, det er hele tiden en balance for mig. Hvornår jeg er på toppen, og hvornår jeg også... Altså, jeg kan også være virkelig nede i kulkælder nogle gange. Det er ikke fordi, at jeg altid er smilende og glad. Og det ved de også godt. Så de er der jo for mig, når jeg har brug for det. Men de synes, at de er virkelig stolte af mig. Ja, hvad sagde de til koncerten? Min far, han græd. Min far, han græd.
Han var rørt, han var virkelig stolt af mig, og min mor, hun var mundlam, og alle dem, jeg havde med til den koncert fra min familie, de var virkelig stolte af mig. Ja. Og de siger jo bare, at de har altid godt vidst, at jeg kunne det. Jeg skulle bare lige selv se det. Ja. Kunne du overveje sådan at lave noget andet end rap, måske også at lave en anden form for sang, eller er det sådan kun rap, du nu bare ud fra? Jamen i starten var det meget sang, da vi startede højskolen, der var det meget sang, jeg ville lave. Og som sagt, så lige pludselig gik det op for mig, hvorfor fanden er det, jeg ikke bare rapper, hvis det er det, jeg vil. Så det er egentlig primært rap, jeg gerne vil lave, men altså når Annika, hun kommer ud med en fucking banger, så får jeg også lyst til at synge. Fordi at, det kan jeg også vildt godt lide. Men det er som om, når jeg rapper, så er jeg bare i mit S. Jeg tror, rap, det er det, jeg vil. Ja, det er sådan en flow. Ja, det er bare mig. Men når jeg kommer hjem, så har jeg også planer om at starte til noget sangundervisning, fordi jeg vil altid gerne blive bedre til at synge. Ja. Fuck, hvor nice. Yeah. Kan du sådan, nu hvor vi lige tager tilbage på, nu skal du starte på HF. Er der sådan en angst, der kommer op i dig igen, at nu skal jeg... Hej, jeg hedder Emma Krog, og nu skal I lære mig at kende, og det er nye mennesker, og ny rutine. Ja. Jeg har altid hadet nye ting. Ja. Der har altid været så mange. Der har været nye folkeskoler, der har været nye psykologer, der har været nye arbejdspladser i hele mit liv. Der har altid været nye ting. Fordi jeg har rykket mig så meget. Altså jeg har skiftet skoler og haft arbejde. Jeg har altid hadet nye ting. Så jeg hader også at være ny, for jeg har altid været en ny pige, når jeg har flyttet skole. Ja, jeg synes, at det er angstprovokerende at skulle starte, når jeg skal starte i august. Men jeg er mega klar på det, og jeg er så klar på at gå ind i klassen og bare own den. Ja. Okay. Ja. Okay. Virkelig bare, det er jo fanden, jeg er jo som jeg er, altså. Ja. Så. Og det er fucking fedt. Ja, thank you. Så jeg skal virkelig bare tage en dag i gangen igen. Men det er ikke sådan, det er faktisk ikke sådan, at jeg har godt tænkt over det der med, om jeg ville få et angstfald, inden jeg skulle derind. Men jeg tror simpelthen, at jeg har så meget styr på mig selv nu, at det kommer jeg til at klare. Piece of cake. Og du kommer du til at leve med angsten resten af dit liv, tror du? Tror du kunne finde på at sådan huse op igen, eller? Jeg tror, det ved jeg ikke. Altså, jeg er i hvert fald klar på, at altså, jeg kan godt mærke, at jeg bliver stresset, når jeg skal op og spille koncerter. Jeg kan godt mærke, at sådan, nu ved jeg, at nu skal vi spille her om 2 uger. Jeg ved, at der er en koncert forud, og jeg ved, at jeg skal op og stå på den scene, inden at jeg skal hjem herfra. Inden jeg sådan får ro på. Men er det ikke også lidt exciting? Jo, det er det jo. Jeg jagter det jo. Jeg vil det jo gerne. Jeg vil det fucking gerne, og jeg ved, at så længe jeg bliver ved med at udfordre mig selv på de punkter, jeg har det svært ved, så kommer jeg fucking langt. Så jeg er ikke så nervøs for det, faktisk. Det er ikke. Fuck, nice. Ja. Det skulle da røve fedt. Det er mega dejligt. Bare tage en dag i gang. Så det er sådan dit gode råd. En dag i gangen. En fucking dag i gangen. Virkelig. Ja. Så og på den anden side, så har jeg det også sådan, igen, der er ikke en dag i morgen. Jeg føler virkelig, altså når jeg tænker tilbage på, hvor svært det har været, og hvor meget jeg har været opslugt af angsten, da jeg har siddet hjemme på mit værelse og ikke kunne noget. Og når jeg så stiller mig op på den her scene, så er det fandme noget langt. Det er jo fucking sejt, altså. Ja, du er tak. Fucking langt. Jeg er noget fucking langt, og det prøver jeg virkelig at huske mig selv på, at virkelig at sige til mig selv, at jeg er noget fucking langt. Og når der er dage, jeg er nede, så minder mig selv om, at det er okay, jeg er nede. Jeg kan ikke være ovenpå hele tiden. Nej. Det er der ikke nogen, der kan, og ja, bare prøve at leve lidt endnu. Det er jeg virkelig dårligt til. Så virkelig prøve at nyde, hvor jeg er. Fordi at, den her tid kommer ikke igen. Det gør den ikke. Så jeg nyder virkelig, når jeg stiller mig op på scenen. Selvom at jeg er nervøs for det, og faktisk nogle dage inden ikke har lyst.
men så snart vi er der, så elsker jeg det. Så jeg jagter hele tiden det der moment, hvor jeg står deroppe og tænker, fuck, nu gør jeg det kraftedeme igen. Det elsker jeg. Vi elsker det. Ja, publikum elsker det. Jeg kan godt mærke, Publikum elsker det. og jeg er så glad for, at folk er så søde, og folk støtter, og folk dømmer ikke, og hvis de gør, så fortæller det ret meget mere om dem, end det gør om mig. Ja. Ja, hvis det er dig, der står deroppe. Ja, det er det jo. Altså, det er det. Det er dig, der er flyttet i hvert fald. Ja, så jeg har fået så meget ud af at gå her, og ja. Er det den her periode, du har flyttet dig allermest i hele dit liv, hvis man kan sige på den måde? Eller 100%. det også? Ja, 100%. Jeg har virkelig... Er det her på højskolen? Det er her på højskolen. Jeg har virkelig ikke... hold kæft, hvor har jeg udviklet mig meget. På så mange punkter. Så det viser bare, hvor meget man blomstrer. Ved at springe ud i ting. Og ved at sige... Okay, jeg kan godt mærke, at det her det er lidt ubehageligt lige nu, men jeg gør det kraftedeme alligevel. Fordi så finder du ud af, at du kan meget mere, end du selv tror på. Og det handler, for mig har det har altid været en kamp om, og altså, jeg har altid været min egen største fjende. Fordi jeg altid har haft, det har altid været nemmere for mig at tage den vej, der har været nemmest, og det var bare at gå udenom de ting, der var svære. Ja. Så nu er det bare blevet sådan for mig, at jeg skal fucking ikke lade min hjerne bestemme, om jeg skal stå på den scene eller ej. Du skal bare gøre det. Jeg skal bare gøre det. Ja. Fordi det er det, jeg vil. Og hvad gør du, hvis der opstår fejl under scenen, hvis du rapper forkert eller ude af takt eller sådan? Jamen, det ved jeg ikke, jeg har faktisk ikke. Jeg synes ikke, du var så fejl. Jeg har heller ikke mærke til fejl. Ej, det ved jeg ikke. Jeg lægger faktisk ikke mærke til fejlene, når jeg er deroppe. Det er sådan, den første koncert, da det var, jeg kom ned på scenen, og folk havde filmet, da jeg så det, der kunne jeg godt mærke, der var jeg ude af takt. Men det, altså, der prøver jeg også virkelig at lade være med at være for hård med mig selv. Jeg siger, fuck det. Virkelig. Fuck det. Jeg er helt ny i gamet. Så ja, du er fucking god. Ja. Tak. Det er virkelig et skjult talent, du har fået. Ja, jeg synes virkelig, jeg blev vildt overrasket første gang. Gør det? Ja. Fordi jeg vidste godt, du gik på sanglinjen, men jeg har aldrig hørt dig rap før. Nej. Så lige pludselig kommer jeg bare ind og fucking dundet. Det er fucking fedt. Ja, folk elsker det. Jeg er virkelig glad for jeres støtte. Det betyder meget. Ja. Du gør det. Har du nogensinde sådan, ligesom, siden du er begyndt at komme af med den her angst, er du begyndt at blive kendt meget, meget bedre med at tage de her skridt? Ja. Har du egentlig taget et skridt, der var for stort, hvor du sådan lidt har følt sådan, nu skal jeg lige tilbage igen, og nu gik det lige pludselig for hurtigt? Altså jeg kan huske en gang, hvor det var, at jeg skulle på sådan det er en årlig tur, vi har med mine fætre og kusiner. Vi er tre piger og 3 drenge på min mors side af fætre og kusiner. Vi er en ret stor flok, som tager afsted med vores mormor hvert år på noget, der hedder... Det er også en højskole, sådan en rakuku, hvor vi mødes med... Rakuku. Det er et ret sjovt navn. Men der mødes vi hvert år i en uge og laver alle mulige aktiviteter. Og bare hygger os og er sammen med alle mulige andre mennesker, som også kommer. Ja, så der har vi mødtes med dem hvert år. Og der kan jeg huske, at der var et år, der jeg havde også pisse meget hjemme. Og der var et år, hvor jeg klarede en hel uge. Og så, jeg tror det er 3 år siden nu. Der skulle vi jo så afsted igen. Og der havde jeg rigtig meget angst på det tidspunkt. Og spiste ikke noget. Kunne ikke holde ud at sidde med folk og spise. Jeg kunne kun sidde og spise for mig selv. Så jeg kunne huske mig, at min mor havde pakket en hel taske fyldt med nudler og kiks, fordi jeg kunne ikke spise med folk. Var også mega kredsen, så det var meget sådan, det var mega svært for mig. Igen det der med, at jeg skulle have kontrol over situationen, jeg skulle have kontrol over, hvad vi skulle have spise, jeg skulle have kontrol over, hvad der var, der skulle ske. Og der kan jeg huske, at jeg så afsted, selvom at jeg ikke rigtig har lyst. Men jeg tager afsted med min familie, eller med min bror og vores fætter og kusiner, fordi jeg vil jo ikke gå glip af det. Og der kan jeg huske, at vi kommer derover, og min mor hun kører så igen, da hun har afleveret os derovre. Og så kommer vi jo så over til frokosttid, så folk begynder at spise frokost og skal have den her intro af ugen, og jeg sidder bare over i vores lille hytte og spiser nudler, og har det fucking dårligt. Og jeg kunne ikke holde ud at se folk i øjnene, jeg kunne ikke holde ud at skulle være sammen med nogen. Så jeg bliver hentet 2 timer efter. Ja, okay. Ja, så det endte med, at jeg slet ikke var med den uge. Og der tror jeg, at det var en udfordring, jeg ikke kunne klare på det tidspunkt. Det var for svært. Så der
der trådte jeg ud i noget, som jeg ikke kunne klare. Ja. Som jeg så... Er du stadig på den her årlige tur? Vi skulle faktisk have været afsted i år, men vi blev ældre og ældre, og nogen kan ikke, og nogen har heller ikke særlig meget lyst mere af vores fætre og kusiner. I hvert fald, eller jeg har ikke særlig meget lyst, fordi min bror han desværre ikke kan. Så jeg har valgt at springe over i år, men jeg tror, vi er ved at arrangere noget, hvor det er, at vi alle sammen tager afsted til noget andet. Vores fætre og kusiner og vores mormor, for ligesom stadigvæk at holde kontakten. Vi vil gerne se hinanden, så vi skal helt klart på en anden tur. Det er bare ikke Rakuku mere, tror jeg ikke. Måske. Rakuku. Hvad er det? Hvor ligger det? Det ligger tæt ved Blåvand. Ja. Hvor Blåvand? Vestjylland. Okay. Don't ask me. Ja. Jeg mener, det ligger tæt ved Vestjylland. Det ligger ved Blåvand. Ja. Så det har været så fedt alle de år, vi har været afsted. Men nu tror jeg bare, det skal ske noget nyt. Ja. Så Er du bange for, at du kommer til at tage et skridt igen, hvor det også bliver for stort, og det måske din angst kommer til at blive værre? Eller sådan, ved du godt, hvordan du skal sådan undgå det? Jamen, jeg er ikke så bange for at... Jeg er ikke så bange for at tage for store skridt. Nej. Fordi jeg ved, at jeg godt kan kontrollere angsten, når den kommer. Okay. Så jeg ikke... Det er sådan det der med at være bange for... Have angst for angsten. Så kører det jo i ring. Ja. Så nu har jeg har lært at håndtere den, og jeg har ro i mig selv. Så når den kommer, så ved jeg godt, at jeg kan håndtere den. Så jeg er ikke så bange for at tage for store skridt. Fedt. Selvfølgelig altså jeg kan mærke, hvis nu vi skal spille koncert, så kan jeg mærke, fuck, det er meget. Nu skal vi det hele en gang til. Men jeg vil det så gerne, at det er ikke svært, når vi når til det. Nej. Det er det. Så nej, jeg er egentlig okay med at bare tage de udfordringer, jeg møder. For jeg tror, det er virkelig også, jeg tror på, at jeg kan håndtere dem. Ja. Og hvad gør du sådan, når du så får angst? Går du bare ind på dit værelse? Jamen nu er det lang tid siden, jeg har haft et angstanfald, men ja, jeg har brug for at være alene, så jeg trækker mig bare. Jeg har haft virkelig svært ved at trække mig her, fordi jeg ikke gider at gå glip af noget. Nej. Så nogle gange, så nogle gange er det lud i, hvor jeg bare er blevet så træt, fordi at selvom jeg måske har brug for at lægge mig ind og slappe af, så har jeg blevet i det sociale med alle mulige, eller med jer og i fællesrummene, fordi at jeg ikke gider at gå glip af noget. Og det er der, hvor jeg nogle gange bliver irriteret på mig selv, fordi der skulle jeg bare have lyttet til mig selv og givet mig den pause, jeg har brug for, fordi så har jeg haft energi til noget mere, i stedet for at blive så træt. Men heldigvis når jeg så har været så træt, så det har ikke gjort, at jeg har fået angst eller fået et angstanfald eller noget. Men hvis jeg nu skulle få et angstanfald igen, så det jeg ville gøre, det var bare, jeg trækker mig ved at være alene, sørge for at få styr på min vejrtrækning, sidde og hækle, eller et eller andet, det har jeg brugt meget tid på at sidde og hækle, lave alle mulige kreative ting, som har gjort, at jeg har fået ro på mig selv. Er det ligesom andre sådan, punkter her på højskolen, hvor du også ligesom føler, at du sådan performer for andre, sådan, der ligesom har hjulpet dig efterhånden? Altså nu ved jeg blandt andet dig og Sylvester, I har jo jeres sixpack-udvalg, hvor det er, I også står bag en pissehår sixpack-trin, synes jeg også selv. Altså, hvad er det, du spørger om? Nå, men altså sådan, om der også er andre ting, kan man sige, sådan, hvor du ligesom igen har været ved til at bekæmpe den her angst, ved at performe, ved at, hvad man sige, hey Sylvie, skal vi ikke lige lave et sixpack-udvalg, hvor vi så... Jo, jeg synes... så inspirerer nogle andre. Jo, men jeg synes, det er angstprovokerende. Ja. Jeg synes, det er udfordrende at sige, okay, nu arrangerer vi det her. Ja. Altså, jeg synes, det er pisse sejt, du arrangerede den der weekend sidst. Altså, fordi det er noget andet, når jeg går op og performer og spiller musik. Det er sådan, jeg har stadigvæk svært ved at stille mig op og sige noget foran de store forsamlinger. Men det er som om, når jeg spiller musik, der er det helt anderledes. Ja, okay. Men det er virkelig, jeg synes, det er fedt, mig og Sylvester har startet det her sixpack-udvalg, fordi så føler man, at man er en del af noget. Hvilket gavner mig meget. Så ja, det er sværere for mig at arrangere noget, end det er at gå op og spille musik, faktisk. Ja. Så det udfordrer jeg også, når det er mig og Sylvester, vi skal
Træne. Ja. Ja. Men kunne du forestille dig at arrangere flere ting, og ligesom skubbe dig selv på nogle nye punkter, eller hvis det var? Eller vil du mest gerne holde dig sådan til sang? Jamen jeg vil udfordre mig selv der, hvor jeg kan mærke, at jeg har udfordringer. Så hvis jeg ved, at jeg skal op og sige et eller andet, eller jeg beslutter mig for at arrangere noget med nogen, så skal jeg bare gøre det. Ja. Fordi at det udfordrer mig. Bare for at gøre det. Bare for at gøre det. Og du skal også bare gøre det nu, fordi det er et trygt rum, du er i. Ja, lige præcis. Folk er så fucking søde her. Ja. Ja. Og der er 1,5 måned igen. Ja. Beklager. Ja. Ej, det er så trist. Ja. Det er virkelig underligt. Det er gået hurtigt. Ja. Det er det. Ja, det skal faktisk pænt nok. Ja. Man tager. Så kan man tage som nogen gør. Som nogen gør. Ja. Det er sgu dejligt. Oh my days, der kan ikke være noget rundt tilbage med det lige. Jo! Det kan det jo faktisk ikke lige behoveligt. Det kan du sagtens. Der går det også til andre fortsætter, gør det ikke det? Jo, det tror jeg. Tror du? Det bliver helt anderledes for dig. Ja. Men det bliver godt. Så må du sætte kursen på højskolen. Ja. Og hvis det er, hvad der skal ske. Ja. Det vil jeg ved. Nå, jeg skal lige i den her podcast, det boble igen, kan jeg mærke. Ja. Har du mange flere spørgsmål? Eller? Nej, er noget, du vil sige, Emma? Eller noget budskab, eller noget Emmas ord? Noget, du mangler? Jamen, jeg tror bare, jeg vil sige, at hvis der er nogen, der sidder derude og kan relatere, eller har noget, de bøvler med, så tror jeg bare, jeg vil sige, at så snart de kan mærke noget, der er svært, så får de gøre det alligevel. Spring ud i tingene. Og så hvis det ikke går, som du havde håbet første gang, så prøv igen. Fordi at, det er kun en selv, der kan få hive en op i de svære tider. For der er ikke andre, der kommer og gør det. Så ja, så tror jeg vil sige, tro på jer selv. Det tror jeg, det vil sige. Ja. Nice. Fedt. Ved du hvad, jeg vil sige mange tak for at være med i podcasten. Jeg synes, det er fucking sejt, alt det du snakker om. Tak fordi I vil have mig. Kors. Selvfølgelig. Det var fucking fedt. Det var fucking hyggeligt. Ja. Ja. Og fucking nice. Jeg elsker dig. Altså, du er så sød, Emma. Ej, stop. Ej, tak venner. Det synes jeg. Jeg har også virkelig nydt at være med, og det har været fedt lige at snakke om, hvordan fuck det har været for mig. Og ja. Har du nogensinde haft en sådan samtale, sådan åben for nogle andre? Eller sådan? Jeg har faktisk aldrig haft en sådan, hvor I bare sidder og stiller spørgsmål. Nej. Jeg har jo kun snakket med mine psykologer om det. Eller mine forældre. Hvad det her som rigtig ja, så er vi jo bare psykologer her. Jeg er bare psykolog faktisk. Ja. Uden vi har så meget psykologisk erfaring, eller hvad man siger. Ja, jeg synes det ligger. Psykologi på C. Ja, psykologi på C herovre. Gode venner, det har været så hyggeligt. Det var godt. Fedt, dejligt. Så tak for at være med i Nis eller Pis. Så tænker jeg, at vi prøver på at vende tilbage næste uge igen, ikke også? Jo, vi gør vores bedste. Vi gør vores bedste. Ses. Hej. Bye. Chica.